Niels, godmorgen. Så har vi en ny dag. Den er lidt i ni. Så jeg er kommet op og snakke. Drik cola, glæk cola. Så man tager Lidl på fredag formiddag, sælger flasker og køber to cola. Så drikker noget vand. Det er ikke nogen... Det er ikke nogen nødsituation, der ikke har noget cola. Så nu har cola hver dag i flere år nærmest. Ej, kan de købe en bak leverpostej fredag, to cola bak leverpostej fredag. Der er kun 100 kroner af penge at bruge af. Så må lige have fat i lidt af sådan noget ost her. Der er sådan en ost herløb. Så skal jeg se fat i en leverpostej på fredag eller sådan noget, eller når jeg mangler en. Så ellers må vi lave, et eller andet dag. Jeg får en lille smule varmepenge tilbage, desværre ikke 700 kroner. Kom lidt under 200 kroner varmepenge. Så bliver trukket fra min husleje i oktober, så det er fint nok. Så har jeg måske omkring 2.200 til oktober, men det er så til alting. Det er så ikke kun til mad og drik, det er så også til at købe harddisk. Så det må jeg, om jeg skal det, om jeg skal købe sådan en på 5.000 GB allerede igen. Det kan godt være, at jeg skal gøre det, så har jeg pludselig ikke stress over det, om jeg har plads eller sådan noget. Så der kommer, må vente på, der kommer nogle YouTube-penge. Den 25, så er altså lang tid. Altså kun tirsdag. Så vi lige komme igennem ugen her, og så komme igennem næste weekend. Så må det være med at tænke så langt. Så lige igennem, kom frem til på fredag. Kom frem til fredag og sælge flasker og købe leverpostej. Og to cola og kom frem til fredag. Så er det den 15. på fredag. Så er halvdelen af måneden gået, og jeg har ikke brugt penge på den der sockredit. Så der er et fald i, der er nogle ekstra penge. Ikke nu, fordi måneden skal være langt længere frem, ja. Så. Nej, det sker ikke noget. Jeg går ned og bruger et par 100 kroner. Så, men der er så ikke noget nødsituation, noget nu. Jeg mangler det på start. Der har jeg stadig penge. Der er toiletpapir, så. Så jeg skal lige vågne og starte med at uploade det her, så vil jeg læse som noget fly. Jeg skal lige lufte ud og vågne og starte.